her på siden, der står der, tag børnebrillerne på. Mm. Og det har sådan været sådan et gennemgående tema her i, under kommunalvalget for os, i vores dialog med kommunalpolitikerne. Og vi kan jo se, at faktisk 8 ud af 10 kommunalpolitikere eller kandidater til byrådene faktisk nu siger, at der er behov for, at vi sætter en grænse for, hvor mange børn der må være til den enkelte pædagog. Jeg synes bare, at I lige skal have dem, og så kan I jo selv om, at vi tager på. Jeg ved godt, at der er to skinner, der er i dag udenfor. Ja, men der er også skinner også lidt herinde. Ja, det er fint. Ja, så kan man tage dem i hår, der er de også pæne. Der er de også pæne, ja. Så bliver det sådan lidt Britt Bendix, ja, Marianne. Ja. Hvor er det noget? Så kan man ikke se det tidligt på morgenen. Nej, så det har været meget vigtigt for os at få den dialog med, med kandidaterne. Og man kan sige, at det er lidt mærkværdigt, også ja, når man sådan ser nu, at 8 ud af 10 faktisk ønsker den her grænse. Mens det, vi har hørt fra Christiansborg i højere grad fra rigtig mange partier, det har været det her med, at vi skal passe på det kommunale selvstyre. Det synes vi